Ja, så der er masser af sikkerhedsforanstaltninger. Skørkarl angreb os ved vin, og vi kastede mad efter den, og så flygtede vi. Vent, Stubbe, hvad? Jeg aner ikke, hvad Scooby sagde. Du var meget bedre for 2 minutter siden. Ja, beklager. Du var meget bedre tidligere. Har du prøvet at øve dig foran et spejl? Hør nu efter! Jeg butæller altså ikke Scooby-Doo! Den skøre dukke! Jeg håber ikke, at Scooby-Doo har det sådan med alle de dukker, han møder. Gravet ned. bare rolig, herr Bossington. Vi skal nok grave den op og få gjort den ren. Tag det roligt, folkens. Ja, det er bare en blodsugende talentagent. Der har jagtet os for at blive hans klienter. I troede nok, I kunne slippe fra mig, hva'? Jeg skal nok få jer begge to på krogen, og ved I hvorfor? Fordi jeg er villig til at ødelægge begge jeres karriere for at gøre det. Det giver jo slet ingen mening. Det giver vildt god mening. Uden karriere får I jo brug for mig, ikke? Bare vent og se. Jeg tager levebrød fra jer. Han er sørme mistænkelig. Kom med alle sammen. Butalerkonkurrencen er i morgen. Lad os få fundet jer nogle værelser. Tak. Der er ikke sparet på noget. Alle får hver deres værelse. Hvad nu? Den skøre dukke. Hvad? Skubi? Der er jo ikke noget. Den er væk. Rosa er røde, viola er blå, abracadabra, nu skal vi på! Hvad er der i vejen? Er I bange for mørke? Ved I hvorfor? For det burde I være. Beklager, venner. Jeg kunne ikke lade være. Jeg har en fjernbetjening til Walter. Jeg elsker at lave numre med roomservice. Walter får dem helt ud af flippen. Ja, deres udtryk minder ret meget om jer to botnakkers, ikke? Det er ikke derfor. Uhyggeligt. Ind ved siden af. Petunia er væk. Nogen må have stjålet hende. Vi må finde hende.